Onsdag den 5. juni havde Venstre inviteret til grundlovsmøde på Ensler Bryggeri. Et møde med et program, hvor Venstres energiordfører Lars Christian Lilholz, Venstres politiske ordfører Ellen Trane Nørby og lokalpolitiker Venstres spidskandidat Niels Bebe talte. Ellen Trane Nørby havde et stramt program med 4 taler rundt i landet. Man var også parat til at svare på spørgsmål. Ellen Nørby, det har været vigtigt for Venstre at få en debat om rigsfællesskabet, altså en årlig debat. Ja, det har det været, fordi rigsfællesskabet og kongeriget Danmark består jo af 3 dele, Grønland, Færøerne og Danmark. Og der er en tendens til, i hvert fald i Danmark, det hedder jo, når vi har afslutningsdebat og åbningsdebatter, det er hele rigets situation. Men der er jo sådan en tendens til, at alle spørgsmålene omkring Grønland og Færøerne, det bliver det allersidste, der sker meget sent på aftenen, hvor alle er trætte. Og derfor kommer der egentlig ikke fokus både på de muligheder og de udfordringer, der ligger internt i rigsfællesskabet. Og derfor fik vi hele Folketingets opbakning til, at vi i stedet for tager en årlig debat omkring rigsfællesskabets fremtid. Og det tror jeg også er vigtigt for, at Grønland og Færøerne også føler, at vi fra dansk side tager deres udfordringer, også det, de måtte have og ønsker, seriøst i Folketingssalen. Jamen, nu er det jo ikke kun ønsker, vi skal se på. Nej, det er jo ikke kun ønsker, men det er jo også muligheder. Altså, vi er jo bundet tæt sammen, og der kan være forskellige ønsker for forskellige dele af rigsfællesskabet. Og så sidder vi jo oftest, det er jo Danmark, der repræsenterer den udenrigspolitiske del af rigsfællesskabet. Så der er det jo også vigtigt at have en koordinering, blandt andet på de arktiske spørgsmål, og høre, hvad er det så for nogle bekymringer, der er i Grønland og på Færøerne. Vi har aktuelt en sag, hvor EU nu indfører sanktioner mod Færøerne, fordi de mener, at færingerne har for store fiskekvoter. Og der er jo ingen tvivl om, at det er jo noget, der presser færøsk økonomi, og hvor Færøerne og Grønland jo ikke er medlem af EU, hvor det så er vigtigt, at vi har også fokus på det fra dansk side. Og derfor tror vi egentlig fra venstre side, at det vil være godt at have en årlig debat i Folketinget, hvor vi ligesom for endevendt, ligesom vi gør til afslutningsdebatten og åbningsdebatten, det aktuelle inden for rigsfællesskabets 3 dele. Nu har du holdt en lang tale om ideologisk tale, om ideologiske værdier. Men nu får vi jo lige hele riget koblet sammen her på grundlovsdag. Ja, det gør vi i høj grad, men man kan sige, at jeg tror, at for grønlænderne, der tror jeg, at selvstændighed eller tanken omkring at få en selvstyrelovgivning måske er en dag, de lige nu fejrer højere, end de fejrer vores fælles grundlov. Det skal man jo ikke kunne sige, men der er jo ingen tvivl om, at vi udvikler os i forskellige retninger, de 3 dele af rigsfællesskabet. Og der var det jo anderledes, da den grundlov, som vi så fejrer i dag, blev nedskrevet. Der var der jo en kolonitid på det tidspunkt, som jo ikke byggede på 3 ligeværdige parter, men byggede på, at det var Danmark, der styrede. Det måtte Færøerne og Grønland så indordne sig under. Du nævner kolonistyret, men vi betaler også lidt til det. Ja, vi betaler jo via bloktilskuddet, og det er jo en del af, ligesom vi betaler bloktilskud rundt i Danmark, så er rigsfællesskabet jo også en del af den bloktilskudsfordeling, der er. Desto mere har vi også behov for at sætte fokus på, at der kommer en større indtjening, både turisme og fiskeri, men også når vi kigger på Grønland i mineindustrien, så der kan komme en egen indtjening i Grønland. Og der er jo allerede med selvstyreaftalen lavet en fordelingsnøgle, så til at hvis der kommer store indtægter, blandt andet fra mineindustrien, jamen så skal bloktilskuddet jo betales tilbage. Og når bloktilskuddet er betalt tilbage, jamen så skal man så efterfølgende dele de penge, der måtte komme ind for råstof. Så det ligger der jo en meget klar aftale om allerede, hvordan man fordeler værdierne inden for rigsfællesskabets rammer. Tusind tak skal du have. Det var så lidt. Festens hovedperson, grundloven, fik naturligvis opmærksomhed fra de 3 talere. Lars Christian Lilholz talte blandt andet om de folketingsresultater, der havde betydning for Vestfyn. Og jeg vil også godt sige, at der har, som Niels var inde på, været en lang række sager lokalt, hvor vi har arbejdet sammen. Og det har altid været til stor gensidig fornøjelse. Og det har heldigvis også ført til, at der på en række områder, der er det lykkedes i fællesskab at få nogle ting gennemført. Jeg er meget, meget glad for, at det lykkedes at få det 3. spor fra Middelfart til Nørreby. Og kampen for og indsatsen for at fortsætte det, og få det 3. spor ført helt til Odense, det er noget, vi står sammen om og arbejder på. Også afkørslen ved Aalby, hvor det lykkedes, takket være ikke mindst Poul Andersen og den tidligere transportminister Hans Christian Schmidt,
at det lykkedes at få afsat 10 millioner kroner til at hjælpe Middelfart Kommune med at få gennemført den helt afgørende afkørsel. Der var hyggelig samvær og fællessang, politiske diskussioner, og her er Venstres lokalpolitiske spidskandidat. Niels Bebe, må jeg spørge dig, hvordan det er at være kommunalpolitiker? Jamen, det er da ufordrende at være kommunalpolitiker i disse tider her, men det er også meget, meget spændende at være politiker. Det vil jeg da nok sige. Jamen, er det ikke rigtig mange rammer, der bliver stukket af for jer i jeres arbejde inden for Christiansborg? Jo, det må vi jo sige. Altså, når man ser, hvad der bliver lagt fra Christiansborg, altså, der ligger jo en økonomisk ramme for det første. Og den, der er lagt op til i øjeblikket, jamen, det er så en stigning på 0,4%. Det er den ene ting. Den anden ting, det er jo, at Folketinget har jo en tendens til at vil blande sig i alt muligt forskelligt i kommunerne, og det giver udfordringer. Jamen, udfordringer er jo godt nok, men det skal jo også være nogle ting, der er realistiske i forhold til, hvad man har økonomi og så folks ønsker ude i kommunen. Ja, og det er jo lige akkurat det, der er det mest spændende, og det bevirker jo så også, at vi som kommune er nødt til uafbrudt og skal i gang med effektiviseringer inden for det offentlige. Altså, vi har jo lige vedtaget nu her i sidste mandag et budget her i forhold til budget 2014, hvor vi er inde og med effektiviseringer på cirka 10 millioner kroner. Og det er vi jo tvunget til, hvis vi skal skabe plads til alle de der nye ting, vi gerne vil iværksætte. Ja, nu er der også noget med miljøet i skolerne. Ja, altså det er korrekt. Det hørte jeg her til morgen jo, at man var fremme med. Mig bekendt har vi ikke problemer i Middelfart Kommune på det område. Men det er jo rigtigt, altså når der bliver rejst et spørgsmål, jamen så ryger det lige til Folketinget med det samme. Og det vil sige, at jamen, så går ministeren på, uagtet, at det egentlig er kommunernes ansvar. Og det giver jo et vist pres i hvert fald i forhold til kommunerne. Føler du også, man bliver frataget noget af den selvstændighed, man burde have nogle gange? Altså, nogle gange kunne man godt tænke sig, at vi havde en større frihed til at kunne gøre de ting, vi gerne ville, og måske også på en anderledes måde. Men du stiller jo op til valget nu her. Igen? Ja, jeg stiller op igen, og det der er det helt klare mål for mig og også fra Venstre, det er jo selvfølgelig, at vi skal have vendt og have en borgerlig borgmester denne gang med mig som borgmesteren. Vi får se, men held og lykke med det. Jo, tak.